jeg kørt ud til en farm, hvor vi kigger efter dårhjort. Har kørt rundt i en halv times tid. Og har lige set en rigtig god hjort, vi prøver at gå efter. Så inden for en halv time, så må vi se, om vi kan få den. Så, men det ser lovende ud. Masser af hjort.